Mit navn er Willy, og velkommen til VBN Estates YouTube-kanal. I dag skal vi snakke lidt om danskernes favoritsteder, og hvor de typisk køber ferieboliger på Costa del Sol, og vi kommer også lidt ind omkring Costa Tropical. Området, vi vil starte med i dag, er Benalmádena, som er nok et af de mest hotte områder, hvor der er flest danskere, som køber ferieboliger i Sydspanien. Og der vil vi snakke lidt om områder, hvad der er i de forskellige områder, fordele og ulemper, og hvad man ligesom også skal være forsigtig med, når man går ind og investerer i en feriebolig i de her områder. Så skulle vi lige starte lidt omkring El Higuerón. El Higuerón er et område, som er blevet udbygget siden 1992, og i 92 startede man med udbygningen, og de første byggerier derinde var nok ikke så spændende og ikke så høj kvalitet. Og så kommer vi frem til 1998, hvor Javier Rodriguez rigtig kommer med ind i projektet. Han er arkitekt og har studeret i USA, og havde hans koncept med fra USA tilbage til Spanien, og begyndte at udbygge El Higuerón. El Higuerón består af flere områder. Man kan sige, den gamle del, der går ned, hvor man kommer ind, kommer man ned forbi Hilton Hotellet og den vej ned til stranden. Hvis man så går over på bagsiden af Hilton Hotellet, vil man så finde det, der hedder El Higuerón Vest. Der er alt inden fra toværelseslejligheder til store lækre penthouse-lejligheder, rækkehus og villaer. Man skal dog lige være lidt opmærksom, fordi at det er et sted, hvor der bliver bygget en hel del, så man skal være indstillet på at have en del byggeri omkring sig i en længere periode, specielt over i den nye afdeling af Higuerón Vest og den vej ned. Man skal også være opmærksom på, når man køber, at hvad der er foran. Godt nok er det en meget hældende grund, men du skal altid kunne forestille dig, at der kan komme cirka en 4-etages bygning foran dig, og være sikker på, hvis du køber på grund af udsigt, at det ikke kan komme op og berøre dig. Hvis du ser en bakketop eller en bjergtop længere foran dig, kan du være rimelig sikker på, at der måske bliver bygget, så der skal man lige være lidt opmærksom. Men El Higuerón har jo Hilton Hotellet, hvor der er et meget spændende hotel, hvor du har rooftop pool og forskellige ting. Plus du har cirka 400 kunstværker på hotellet, hvad man kan nævne blandt andet en gammel Rolls Royce, mener jeg det er, som har tilhørt Alfred Hitchcock. Der er mange andre spændende, specielt fra spanske designer og kunstnere på hotellet, som man finder en ret spændende og lige at gå en tur derinde. Så har man det, der hedder sports- og spa-faciliteter, indendørs pool, udendørs pool, alt hvad hjertet kan begære af form for sport. Paddle er en stor udbredelse på El Higuerón. Generelt, de har mange paddlebaner, og der spillede landsdækkende turneringer der. Hvad man også skal være opmærksom på, det er, at der er en stejl nedkørsel, eller stigning kommer lidt an på, hvad vej man kommer fra. Så der er lidt hårdt at komme specielt op til urbanisationen ned fra kysten. El Higuerón er også i 2023-24 begyndt at udvide sit koncept nede ved stranden Frontline Beach, og der er blevet lavet en beach club, der er en restaurant og forskellige ting, som Rodriguez er i gang med at udvikle og har købt, og der allerede er rimelig mange spændende ting, som foregår via El Higuerón på det område. Der hvor man også skal tænke på, det er, at El Higuerón er bekommet et brand, og det vil sige, at man begynder, specielt fra nogle malere og ejendomsmalere, begynder at kalde andre områder El Higuerón. Man kan godt sige, at noget af det kan man forsvare, men ikke alt. For eksempel, når man kører fra vores afkørsel 1008, hvor man kommer op og ud af El Higuerón og ind under broen og op mod den gamle vej op mod Mijas Pueblo, kommer man op til et område, som er ved at blive bebygget i øjeblikket af El Higuerón.
Og der vil man så sige, det kalder man så også Elgiron nu. Det hedder egentlig Buenavista, men er blevet markedsført som Elgiron. Der er ikke noget forkert i det, men man skal lige være lidt opmærksom på, hvis markedet går i stå, eller der kommer prisfald, så vil det være et af de områder, som bliver berørt først, fordi man er på den modsatte side af motorvejen. Elgiron er utrolig populær blandt danskere. Der er rigtig mange danskere, men generelt så mener jeg, at der er cirka 40 nationaliteter, som har købt forskellige nationaliteter, som har købt i Elgiron. Og derfor er det sådan et meget internationalt miljø. Men er det et fedt sted, men vær opmærksom på, der foregår meget byggeri, og man kan sige, tænk på din udsigt. Forestil dig 4 etages bolig foran. Hvis grunden ikke hælder nok, og der er stigninger foran, så vær forsigtig med dit køb i Elgiron. Næste område, vi skal snakke om, det er La Cablania. La Cablania er et gammelt villaområde med lavt byggeri, som har været med til at hjælpe til, at på den her bjergskråning, at man bevarer meget udsigt fra sin bolig i La Cablania. Området er stort set udbygget fuldstændigt. Der er primært andalusisk stil villaer, dog er de senere år en del, der er blevet revet ned og bygget mere funky stil villaer i området. Byggeriet blev opstartet cirka i 1972, hvor man lavede urbanisationen La Cablania, og der var så også en mindre urbanisation i forbindelse med det, der hed Tormar. Men som generelt navn kalder man det La Cablania. La Cablania er typisk, som jeg nævnte, villaer, og priserne de starter typisk omkring 1,5 millioner euro og op efter. En 3-4 soveværelses villa, der er i pæn stand og renoveret med privat pool, skal man forvente en pris omkring 2 millioner plus i euro. Godt sted at investere, fordi at det har altid været populært. Villaerne ligger ikke specielt lang tid til salg, hvis de er prissat korrekt. Og det skal man så lige være opmærksom på, det er, der er en del, der ikke er, hvor at der er typisk overvurderinger på. Ja, nu skal vi så lige bevæge os over mod Retsamar. Retsamar ligger cirka 1 kilometer længere hen ad vejen ind mod den gamle Pueblo, eller Matna Pueblo. Og Retsamar begyndte sin udbygning i omkring 93-94, hvor at der blev bygget nogle typiske spanske villaer lidt nede ad bjergsiden. Det var opstarten på Retsamar. Retsamar er meget kendt for Buddha-templet Stupa, som ligger helt oppe på toppen, og man har en platform, hvor man kan gå ud og stå og nyde udsigten ud over kysten. I det område har man også sommerfuglehuset og nogle sportsfaciliteter. Selve Retsamar blev egentlig sådan rimelig populær og begyndte at blive mere kendt i omkring 2004-5, 6 stykker. Og det var sådan set på grund af en dansk bygherre, som byggede noget, der hedder Retsamar Santa Mathilde, som består af 22 villaer fordelt over 3 faser. Det er flot stil, det blev bygget i med noget andalusisk stil, med moderne skandinavisk indretning og sådan ting. Så det spillede godt og har været med til at løfte området. Og i forbindelse med det igennem de senere år er der blevet bygget en hel del moderne villaer. Hvad man skal være opmærksom på nu i villaområdet i Retsamar, det er, at de grunde, som er ledige nu, er mere flad ud. Området flader mere ud. Og derfor skal man lige være opmærksom på, at man kan miste sin udsigt, hvis man ikke er opmærksom på det. Der er nogle områder derinde, som man kan sige er lagt ud til park og legeplads og sådan ting. Men man skal lige være sikker på, at den grund, man lige kigger på, eller det hus, man lige kigger på, hvor der ikke er bygget foran, det hører ind under den park, ellers så vil man miste sin udsigt i fremtiden. I Retsamar er der så også oppe i toppen, er der så blevet bygget et lejlighedskompleks, som hedder Stupa Hills,
Og det generer ikke villaudsigten, for det ligger bag os helt op mod alle de supermarkeder. Så det generer ikke de villaer, som var bygget. Stuba Hills er et kompleks med rigtig mange lækre faciliteter, infinity pool og heated pool, gym, yogaområder osv. Så meget, meget attraktive lejligheder. Vi har faktisk en penthouse til salg derinde i øjeblikket, en hjørneenhed, som man må sige er en af de bedste i komplekset, fordi den har en anden planløsning, hvor man har separat stue, hvor de andre penthouses typisk både har stue, køkken og køkkenalrum ude i et. Her har man så en ekstra stue i forbindelse med det. Men den kan jo lige tjekke ind på vores hjemmeside. Fordelen ved Retamar, specielt i den øvre del af Retamar, er, at man kan gå ind til Belamatna Pueblo. Det er cirka 2 kilometer, så er man inde i den gamle bycentrum, hvor man har mange lækre restauranter og andet. Typisk spansk hvid by. Altså, Retamar, villaerne, vil jeg sige, der skal man tænke på prisleje start omkring 1,7 millioner euro og op efter. En typisk forholdsvis ny villa med 3-4 soveværelser vil ligge i prisleje omkring 2,2 millioner euro. Lejlighederne skal vi regne med om start omkring 600.000 euro og så op til 1,5 millioner euro. Så det er prislejet i området. Husk at være opmærksom på, hvis I kigger på nybyggeri, hvad er der foran, hvad kan der ske foran, hvad er der er planlægning fra kommunens side på de jordstykker, som ligger foran. Så et godt råd, find nogen I stoler på, som guider jer den rigtige vej, når I skal købe i området. Det næste sted, det er La Perla. Nu er vi kommet ind til selve Belamatna Pueblo. Når man kommer ind i centrum her, så deler vejen sig en ensrettet vej lige ud, og man kan holde med ned til højre. Hvis man holder med ned til højre, kommer man også forbi sådan et lille slot, som er meget specielt. Det er en spanier, som har bygget på det hele hans liv, og han siger, det er et mindesmærke, eller han sagde, det er et mindesmærke for Columbus. Det er i hvert fald det, han påstår. Det er blevet en turistattraktion og spændende at besøge. Når man cirka kommer 2 kilometer længere ned, så kommer man ned til en ny urbanisation, som er en del af La Perla. Det er en double-gated urbanisation med udelukkende villaer. Jeg vil dog sige, at det der er tilbage, der kan købes ind i La Perla, er nok ikke det mest interessante, hvis man leder efter udsigt. Så skal man i hvert fald gå efter noget gensalg. For de byggegrunde, der er tilbage, og det nye byggeri, som foregår i øjeblikket, vil udsigten, hvis der er havudsigt, så vil det være op for første salg og ikke ned for sit poolområde. Hvis man fortsætter længere nedad, kommer man over jernbanebroen, og så kommer den gamle del af La Perla, som ligger meget, meget tæt på kysten. Der snakker vi kun om 300-400 meter ned til vandet. Der er der selvfølgelig mulighed for at finde nogle gensalgsvillaer i området. Prismæssigt, ja, vi ligger i cirka 2 millioner euro plus. Hernede ved kysten, der hænger det lidt sammen med det, der hedder Tocabrada. Og her har I en masse beachbar og restauranter langs med stranden, som er ret lækre at besøge. Der er ikke så meget andet at sige om La Perla, hvad der eksisterer i øjeblikket i hvert fald. Ja, man kan være heldig at finde en gensalgsbolig derinde, som er interessant, men nybyggeri er der ikke så meget af, som giver den fri havudsigt. Og nu er vi op til Puebloen igen, så vi fortsætter forbi Puebloen, og der, når man kører den ensrettede vej med lysregulering, der vil man komme forbi den gamle Pueblo inde på sin højre hånd. Og der har for eksempel også nogle restauranter og et hotel, som er dansk ejet derinde, La Fonda, som har en fantastisk restaurant, lækker mad til meget acceptable priser, så det er værd at tjekke den ud. Men så kommer vi lige lidt længere over, at man kommer lige forbi nogle forskellige restauranter og lidt caféer og forskellige ting, og så kommer man over til den gamle Tyrfægter Arena, som ligger på venstre hånd. Ned til højre kører man lige 50-70 meter ned ad vejen i et grønt område,
og der kommer man så ned til en indkørsel, der hedder Rancho Domingo. Men Rancho Domingo er byggestilen, det er hvide mursten, skal være hvidt, og det er primært villaområde. Der ligger et enkelt kompleks derinde med nogle rækkehus og sådan forskellige ting. Ja. Lejligheder tror jeg faktisk også, der er lidt. Men primært er det en villaområde. Det positive ved Rancho Domingo, det er, at det er udbygget. Villaerne har meget, meget store haver, derfor er det ikke så tæt bebygget. Meget af det også i et plan, som er svært at finde normalt. Og der er der så en grund, som har lagt ledig lige når man kommer ind i Rancho Domingo, som har lagt i rigtig mange år, som ikke er blevet bebygget. Det bliver den nu. Vi har lige fået det ind til salg, og Monchas Collection, det bliver et ret fedt sted, fordi det bliver ligesom bygget et. Det skal falde sammen med naturen. Der har været ret strenge krav fra kommunen for at få byggetilladelsen. Og her får man fed udsigt, og der er ligesom ikke rigtig plads til at bygge mere, så man kommer ikke til at bo i et område, hvor der vil være byggeri de næste 10 år. Så attraktivt, og det kan I også lige tjekke af inde på vores hjemmeside på nye developments. Ret spændende. Prisen starter omkring 600.000 og op til 1,45 stykker. Men tjek den ud. Interessant område, og her har man ikke ret langt ned til det, der hedder Arroyo de Mel, som egentlig er hovedbyen i Bellomatna Kommune. Så snak lidt om Torquebrada. Torquebrada er, hvad skal man sige, længere nede mod kysten i Bellomatna Kommune, og Torquebrada har lidt forskellige områder. Nogle er interessante, nogle mindre interessante, og noget er godt byggeri, og noget er på godt dansk skrammel, som man skal holde sig langt væk fra. Vi kan starte lidt ud omkring golfbanen, som nok er det mest interessante, i hvert fald for os skandinaver. Og det er Torquebrada Golf, som er en gammel turbane. Jeg mener faktisk, det er den første turbane i Andalusia. Jo, skal jeg lige være 100% sikker, men det mener jeg. Det er stadigvæk en meget, meget attraktiv golfbane at spille. Den ligger sådan prislejet midt i midten cirka, så hvis man er lidt golffanatiker, så kunne det være en god idé at lige tjekke Torquebrada Golf ud. Omkring Torquebrada Golf ligger der nogle komplekser. Der er en urbanisation, som hedder Mediterra. Mediterra er et godt development på plussiden. Det består mest af 2-værelses lejligheder og nogle 60-overværelses penthouse lejligheder. Det er bygget over 2 faser og har et ret lækkert poolområde og en dejlig udsigt. Det eneste man lige skal være opmærksom på, det er, at de fleste lejligheder har overdækket terrasse, men det kan også være skønt om sommeren, hvis man primært bruger det om sommeren. Mediterra, jeg tror jeg solgte min første lejlighed derinde i 2006 og solgte den helt del frem til 2010. Og så har der været nogle gensalg indimellem. 100 meter længere henne, der ligger klubhuset til Torquebrada Golf, og hvis man så fortsætter 150 meter længere, så kommer der et development, som hedder Finca Donna Maria, som også kommer op på salg der sidst starten 2004 og frem efter, der var der skub på indtil finanskrisen kom i 2008, og der har vi selvfølgelig også solgt en hel del boliger inden. Der er 3 eller 4 faser derinde, hvor de 2 første er nok de mest interessante, og i øjeblikket er den helt nye fase, som er påbegyndt, og salget er påbegyndt, så hvis det kunne være noget for jer, og der er prislejet i det lidt lavere, vi starter omkring 437.000 euro og op efter. Så det kan I altid kontakte os om, hvis vi vil have information om det nye projekt i Finca Donna Maria eller nogle gældssalgslejligheder. Så har man det område, som er et villaområde i Torquebrada. Det er meget populært blandt hollændere. Jeg vil skyde på, det blev nok bygget i starten 80'erne og frem. Og de her villaer, de ligger typisk på vejnavne som Calle Finlandia, Calle Dinamarca og sådan ting, hvis det siger lytterne noget. Men det er i hvert fald noget, man lige kan gå ind og tjekke på internettet. Ikke så populært blandt skandinaver, men meget populært blandt hollændere. Det fede ved Torquebrada er kyststrækning, kan man sige, for der har man både sandstrand, stenstrand, noget klipinformation.
ud til vandet, som gør, at man får nogle ret lækre beachclubs og restauranter og forskellige ting langs med hele kyststrækningen, hvor man kan gå ned og nyde en drink eller en god middag. Det er lidt et område, som, hvad skal man sige, som trækker lidt ned i Tor Quebrada, og det er et område, som ligger cirka 100 meter fra kysten, når man kører op af i Tor Quebrada, og det er et meget, meget tæt bygget lejlighedskompleks. Der er en del, man nok skal holde fingrene væk fra, hvis man vil være sikker på, at sin investering ikke taber værdi, hvis markedet engang skulle gå i stå eller gå ned i pris. Så kan det nok være et af de mere farlige steder at købe. Men det var sådan lidt om Tor Quebrada. Der er selvfølgelig mange andre ting, og I er selvfølgelig velkommen til at kontakte os for at få mere information om alle områderne. Så vil jeg gerne takke af for Bella Matna-præsentationen, og håber I følger med i den næste udsendelse, hvor vi kommer til at snakke om Fungirola.